det her, det er den nye Volkswagen T-Roc R. En 300 hestekræfters performance mini SUV. Og det er en bil, som jeg for 700 km siden havde besluttet mig for at have. Fordi alt ved den her bil bød mig imod. For det første har jeg aldrig været særligt begejstret for T-Roc'en. Her i kabinen, der finder du mere hård plast, end du gør i afdelingen for Lego i en BR-butik. Det er så kodylt nærigt. Det er fuldstændig ligesom, hvis du sender den ind i en crafter eller en Amarok. Det er Volkswagen varevogns interiør. Det er bare ikke godt nok. Så er der hele ideen om en performance SUV. Altså 300 hestekræfter i en bil, der står lidt på tær og ser ud, som om den er trådt ud på et koldt badeværelsesgulv. Det dur heller ikke, fordi hvis du hæver tyngdepunktet, så bliver køreegenskaberne dårlige, og så forsvinder hele pointen med en performancebil, hvis man gør køreegenskaberne dårligere, eller hvis man prøver at implementere det i en bil med dårlige køreegenskaber. I forstår, hvad jeg mener. Så det her, det kunne kun gå galt. Nu så kører jeg den små 700 km. Og jeg er helt vild med den. Det giver bare ikke nogen som helst mening. Specielt fordi jeg synes, at den almindelige Golf R, som den her bil har lånt en del ting fra, blandt andet firehjulstrækket, den er søvndysende som en Winnie the Pooh, det hedder Peter Plys på dansk, tegnefilm. Jeg får bare lyst til at falde i søvn. Den er super hurtig, super effektiv, men den er overhovedet ikke underholdende eller inspirerer mig. Giv mig en Volkswagen Up GTI any day over en Golf R. Den er 10 gange sjovere, fordi den taler med dig, og den vil lege med dig. Så jeg tænkte, det var håbløst, men det er det altså ikke. Den her bil, der har Volkswagen faktisk lagt sig i selen. For det letteste i hele verden havde været bare at tage, rave alle Golf R-delene ned fra hylderne, vælte over i en T-Roc, whoop, sende den på markedet og håbe for det bedste. Men Volkswagen, og særligt Volkswagens R-afdeling, som er deres performanceafdeling, de har lagt sig seriøst i selen med den her bil. Den har motoren er den samme, gearkassen er det samme, og firehjulstrækket er det samme. Men de har leget lidt med det, og så hjælper det også på det, nu kører vi den lige over i race, så hjælper det også lidt på det, at lige præcis den her pressebil, der har de lige smidt for 55.000 Abramovic og speciel udstødning på, som bare lyder fucking fedt, når man fyrer den af. Altså, ja, 55.000 kroner for en udstødning, det er det glade vanvid, men det her smil, ja, jeg ved ikke, om det er til at betale. Det er det vel så, det koster 55.000 kroner. Jeg ved faktisk ikke, hvordan den lyder uden den her udstødning, men lige meget hvad, så skal du vælge den med den udstødning, for hvis du er i markedet for en T-Roc R, så er du alligevel ude på, altså, det semi-meningsløse overdrev, og derude, der gør du bare sådan her med pengene, når de står dernede med Santander lånebeviser og spørger, hvor meget der skal være på. Nå. Udstillingen lyder godt. Den lyder godt. Den leverer kræfterne fedt. Alt det er godt. Men de har også, altså det er mere end bare en stor motor og noget firehjulstræk. De har virkelig leget med den. De har leget med den på Nürburgring, den legendariske Nürburgring. Men de har lige så meget leget med den på alle de fuldstændig forrygende og fantastiske små B-veje, der er omkring Nürburgring i Eifelbjergene nede i Tyskland. Så den her bil, den elsker en snoet vej som den her. Den siger bare, kom, tag mig og giv mig gas. Og den er hurtig. 0-100 på under 5 sekunder. Og topfarten, den er opgivet til 250 km/t. Det er ikke fordi den er elektronisk begrænset. Det er bare så hurtigt, den her bil kan køre, når man presser den på en autobahn. Det er bare ikke den, der er sjovt. Den er ikke sjov, når man kører over 150 km/t. Det er ikke en højhastighedscruiser som en stor BMW. Nej, den er sjov på de her små veje, hvor man ligger og zigzagger og drejer og finder fede svingkombinationer. Det er der, den lever. Det er der, den er underholdende. Det er der, man... Jeg elsker den. Den har fået aluminiumselementer i undervognen fra Golf R. Den har fået bremserne fra Golf R Performance, så når man beslutter sig for... Så holder den bare stille, og kenderne kører helt op, så der er fedtpletter på forruden. Og så kan man lige sige, skal vi ikke for land? Det tror jeg nok, vi skal. Så gør den det relativt hurtigt, relativt effektivt, og med en fed lille snærende mellem hver gearskift. Altså, det er fun med en glasur af fun på. Men stadigvæk 550.000 kroner fra en performance SUV virker af mange penge. Og så skal du selvfølgelig have den der udstilling oveni, så kommer vi op på 600.000. Ja, men du får også 300 hestekræfter, og du får køreegenskaber, hvor den rent faktisk forekommer mig
lavere, og den bider mere i vejen. Jeg synes faktisk, at den her bil kører mere underholdende end en Golf R. Det kan godt være, fordi en Golf R er så fuldstændig latterligt effektivt, men det virker altså som om, at folkene hos Volkswagens R-afdeling har taget en slider for en sladder med folkene hos Seats performanceafdeling. Cupra, som nu er et selvstændigt mærke, længere historie, der har de jo lavet Cupra Ateca, som dybest set også er en, der minder meget om den her, en 4-strukken 300 hestekræfters performance SUV, og den var også sjov. Så jeg tror, at de har fået nogle gode insight-fif fra spanierne, og derfor så er de faktisk endt med en bil, som er involverende, som taler til dig, som prikker dig på skulderen og siger, hey, skal vi have det sjovt, hvor en Golf R er, ja, hvis de beder mig om at være underholdende, ja, det kan det ikke være, hvis de beder mig om at være hurtigere og effektiv, så gør jeg det gerne, ja, ja. Den her mere gadedrik, den er sådan mere, kom så mand, hey, skal vi ikke, og så får man lige lyst til at jæve. Det tror jeg da nok, vi skal, og det skal man så. Altså, det virker bare, og ja, plastikken er stadigvæk gudjammerlig hård og latterlig, men på en eller anden mærkelig måde, så har jeg lyst til at tilgive den, ligesom jeg tilgiver en Ford Ranger Raptor, det er en stor grovkundet arbejdspickup. Fordi den har charme, den har karakter, den vil lege med dig, den taler til dig, og det er det samme, som den her bil gør. Og man kan sige, altså en 300 hestekræfters performance SUV til 55.000, altså den er billigere end nogle af de andre alternativer, blandt andet før nævnte Cupra Ateca, men også hvis du skal have en BMW X2 M35i, som yder det samme, men som bare ikke på samme måde er involverende, som ikke på samme måde taler til dig, som ikke på samme måde er sjov. Den her bil, den er sjov. Den er hurtig, den er effektiv, og synes jeg faktisk også, den ser ret badass ud. Jeg fandt lige en mudret markvej her forleden, og det kan den jo også. Den har sådan en lille undertone af Dakar race over sig også, fordi den netop har firehjulstrækket, og den har den der lidt ekstra frihøjde i forhold til en Golf R. Så kan den faktisk være underholdende og legesyg på alle slags underlag, og det kan også noget. Så ja, den her bil, den giver ikke nogen som helst mening, og jeg havde egentlig besluttet mig for at have den, men den smelter mit hjerte. Og biler, der smelter mit hjerte, de får bare lidt længere snor. Og så lever jeg med den hårde plastik og tænker, ja, hvad fanden, det kan jeg da godt. Det kan jeg da godt acceptere, men så længe den er sjov, så længe den vil lege med mig, så kan jeg tilgive meget, og det vil den her bil. Og derfor så er jeg faktisk overrasket nok fan af Volkswagen T-Roc R. Det er en bil, som ikke er for de mange, men som helt sikkert kun er for de få, der bliver begejstret og entusiasme, som er villige at bruge på 550.000 kroner på en bil med et interiør, som en Volkswagen Amarok. Men til dem, de får altså en federe pakke end en Cupra Ateca, for der er ingen, der ved, hvad Cupra Ateca er, når de finder ud af, at den er baseret på en Seat, til sådan lidt, ah, Seat, er det ikke det der billige spanske legebilsmærke? Den har Volkswagen aura, men den er også bare no bullshit. Og det gør faktisk, at jeg vil foretrække den her over en X2. Nej, den her, 550 klik, 55 oveni, 10% ekstra for en ordentlig udstødning, og så siger vi bare, let's hit the road! Ja, jeg har aldrig troet, at jeg skulle sidde og smile i en T-Roc, men det gør jeg faktisk, og det er ikke overbærende over det latterlige plastikinteriør. Nej, det er faktisk, fordi jeg synes, den her bil, den er tæske fed.